Nå, nu har vi så lavet om det der biografrum, og jeg er stadig herinde. Fimand har lavet biografrummet. Lad os nu gå ind til Fimand. Er I klar? Ja, okay, det er nok. Ellers siger det. Jeg vil følge efter dig, Fimand, men min Habbo, hakalalalala. Wow, du har lige en masse pixels. Selvom jeg har brugt... Nå jo, det er min. Nej, jeg er jo inde på min bror. For crap. Hvad er koden nu? Det skal I ikke se. Det er beep. Tror jeg. Det skal forestille sådan middelalderagtigt. Synes I, det ser ret middelalderagtigt ud? Nej. Det er lidt fedt, ikke? Men gider du åbne porten? Gider du åbne begynderplanten? Ja. Gider du flytte via pigesofen efter så de kan sidde på den? Nej! Hey! What the? Nej! Du driller. Men ikke. Yay. What the? Du er ret irriterende. Nu skal vi sidde i jacuzzi. Og vi er visuelle. Jacuzzi er. Ja. Og hvad så? Hvorfor går I i quest? Okay, så er jacuzzi vil ret. Nej! Okay, nu sidder vi bare i jacuzzi. Ja! Hvis du flytter den, så får du lige en. Nå, men nu skal vi til den. Jeg er kommet til middelalder hotel ting. Det er blanding mellem middelalder og ting, som jeg kalder det. Okay, nu skal vi have nogle effekter. Det er rigtig vigtigt i biografer at have effekter. Okay, den her film bliver set på YouTube. Så I skal være klar til at se mig. En masse effekter. Jeg har ingen effekter. 3, 2, 1. Hvad for en skal jeg aktivere? Spotlight. Jeg går i spotlight. Jeg går under en disco-kugle. Og jeg har en mikrofon i hånden. Og nu har jeg spotlight. Mikrofon. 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 Ja, som du ser, jeg kan godt lide at synge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har brugt nogle af mine effekter. Jeg må hellere købe dem igen, for jeg har sygt meget brug for sådan nogle effekter. Jeg aner ikke, hvorfor jeg har brugt dem. Hvad for en? Ja, jeg skal i hvert fald have en mikrofon. Jeg har ikke flere mikrofoner. Og en spotlight. Jeg skal lige købe de her, jeg har brugt før. Igen. 2 mikrofoner. Jeg bruger vel ikke begge to, vel? Når jeg aktiverer en af dem. Nej. Okay. Altså, tror jeg i hvert fald ikke. Så er det noget lort. Jeg går lige ind i et rum. Skal de se mig med en mikrofon? Tomt. Jeg vil en tomt. Det vil jeg også. Her er ikke tomt. Hvad er det for noget? Sig ingen. Der er ingen. Hvad er den for enden af regnbuen? Mønter. Lol. Det er sgu da ingenting, de har lejet. Jeg vil hellere have en guldbar. Ja.
her, men har du overhovedet? Har du udsigten? Skal vi? Det er et modernisering af det her overhovedet udsigt. Ja, vi står i den. Rød løber. Lad os se, om der er nogle af tingene, der er rares. Det er den røde løber. Kontorrødme der. Ikke riot effekter. Læderfugl færdig, mand. Jeg har især fisk. Den kunne man faktisk få for nylig cancergener. Der er måske nogle vinduerne, men ikke kan mere. Nej. Det er for noget mærkeligt. Altså når de siger havudsigten, så mener de altså med vinduerne. Det er næsten som vi flyver et fly. Et fly. Det er kaffen. Fitness. Hvad skal I fitness, selvom jeg ikke kan finde ud af det i virkeligheden? Måske kan jeg i Habbo. Wow, der er personlig træner, der går op og ned på en Habbo-roller. Wow, der er solarium med udedøren er låst. Ja, det er mig. Jeg har sportstøj på. Hvordan kan du have sportstøj på, når du ikke har? Det er mig, der jeg ikke har skiftet. What the? Det sker nok hver gang du går derind. Og du har gået derind. Ja, okay. Nå jo, det er sportstøjsmaskine. Det er jo et omklædningsrum, hedder den. Hver gang man går igennem den, så skifter man tøj. Og så nu har vi lækker. Wow, du kom derind og havde dit almindelige tøj på. Du snyder den bare lidt, ikke? De bevæger sig ikke engang. Dårlige træner. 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 Jeg skal lige i bad, fordi jeg sveder lidt. Nej, det skal ikke. Det vil virkelig være et fitnessrum. Og hvis vi lige pludselig glemmer tiden igen, så skal det ikke vælge gratis ting. Der er noget, der er gratis ting, så lige før. Jeg aner ikke, hvor det er nu. Ja, følg efter mig til gratis ting, og der er kun 4. Nu er der altså. Ja, der er helt vildt. Og prøv at se, at jeg har mange ting, han har. Hvad går vi efter? Okay, kom der lige lidt flere. Der kom lidt 3 flere. Nej, jeg har stadig fået tøj på. 1 skod, 5 slag, 2 skod, 10 slag. Ude, der stod gratis ting. Skriv Gaiva way you now. Så går vi ind i det andet rum, hvis jeg bare skal være sådan. Hvis jeg bare skal tage, så er det være sådan noget. Det er ikke helt. Har du ikke synes du ikke også, det er ikke militært nice? Med de mangeste. I troede vel ikke, jeg havde glemt det, hva'? Nej, der har de en militær omklædningskabine. Crap, men okay. Nu er vi ind. Lad os læse den. Regler. Hvad er reglerne? Uniform på. Nå, så kan vi ikke skulle have uniform på. Modkonkurrence. Der er kun 2. Første look for en overraskelse. Jeg vinder nok ikke. Wow, hun har lavet en sæbebublemaskine. Bare for et mod. Nå, jeg laver det bedste look, jeg kender. Jeg har kun brugt det, når jeg skal se syg pæn ud. Og det er i dag. Ding. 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 Ding.